åbn munden og luk øjnene, nu skal vi have os lidt muntert halløj, men det kræver du med på en gætteleg. Hvad er det, jeg kommer i munden på dig? Jeg indrømmer blankt, at den er eksalteret. Dens tilstand rimer på emigreret. Den holder sig nødigt i ro, min ven. Den banker og dunker som tømmermænd. Og kommer den ind i et ung pigekammer, går den amok som en nittehammer. Så åbn munden og luk øjnene, nu skal vi have os lidt muntert halløj, men det kræver du med på en gætteleg. Hvad er det, jeg kommer i munden på dig? Du gætter nu på, at det er en banan. Desværre, min ven, det er ikke lige sagen. Hvad siger du så? En sukkerstang? Ak nej, men alright, den er godt nok lang. Så tænk dig nu om og lad være med at jage en fløjte måske, men ikke af træ. Så åbn munden og luk øjnene, nu skal vi have os lidt muntert halløj, men det kræver du med på en gætteleg. Hvad er det, jeg kommer i munden på dig? En vaffelis, siger du nej, prøv en gang til. En pind is, ja, nu er du lige ved. Nu må du skam til at skynde dig. Jeg tror, at løsningen er på vej, men mindre du lige lider af tørst. Skal du da have en advarsel først? Har du den for længe imellem de læber? Sker der det, at det pludselig klæber? Så åbn munden og luk øjnene, nu skal vi have os lidt muntert halløj, men det kræver du med på en gætteleg. Hvad er det, jeg kommer i munden på dig? Kræver du med på en gætteleg? Hvad kommer i munden på dig? Tyv hej!